I dag vil jeg gerne snakke om vores SL10, vores bedste og største soundbar nogensinde. Allerførst vil jeg gerne prale lidt, fordi vores SL10 vandt faktisk en pris til årets CES-messe i Las Vegas. På vores SL10 har vi i år indgået et samarbejde med Meridian, et anerkendt lydmærke for at forbedre lydkvalitet. De har hjulpet os med at få den perfekte lyd, fordi selvom du måske ikke tænker over det, så er lyden halvdelen af din tv-oplevelse. Vores eksklusive tv har alle sammen Dolby Atmos, ligesom denne soundbar, og det resulterer i, at du får en biografoplevelse, når du ser en god film i dit eget hjem. Vores SL10 er vores største soundbar og passer i størrelsen til en 65-tommer. Og glem ikke, at for at få den fedeste tv-oplevelse, skal du huske at opgradere din lyd.